Hej, og velkommen til Fysik A prøveeksamen af Morten Kjær Larsen. Det er mig. Det vil omhandle tryk, temperatur, opdrift og massefylde, som ses der. Og i det her eksempel på de her ting vil det omhandle ubåden, som ses på billedet. Lad os komme i gang. Til at starte med vil jeg gerne tegne opdriften eller de kræfter på, der påvirker ubåden i opdriftens retning, eller hvad man siger. Så det jeg har tegnet her, de to blå pile, det er opdriften, og det er tyngdekraften. De to kræfter, de er lige store, eller hvad man siger, fordi ellers så vil ubåden jo enten blive ved med at stige opad, eller blive ved med at synke. Så derfor får man, at tyngdekraften er lige med opdriften. Og så for at finde ud af, hvad opdriften den er, så skal man jo bruge volumen af ubåden, og densiteten af vand, og så tyngdeaccelerationen. Så det vil sige, at F af T, som er lige med massen, gange tyngdeaccelerationen, er lige med densiteten, i det her tilfælde af vand, gange med volumen af ubåden, og så gange med tyngdeaccelerationen igen. Og det er så det, der er lige med vores opdrift. Opdriften, eller hvad man siger, grunden til at det er det samme, det er fordi, at densiteten, det er som regel i kilo per kubikmeter, og når man så ganger det med et volumen, så får man en masse, og så er vi jo tilbage til det, der står herover. Så derfor er den det samme. Så det er også ved hjælp af formlen der, man finder ud af, hvad opdriften den er på ubåden på billedet. Og lige for at uddybe, hvad massefylden var, så er det sammenhængen mellem volumen og vægt, eller hvad man siger. Når ubåden den kommer længere og længere ned under vandet, stiger trykket også på ubåden. Og det er simpelthen fordi, at trykket, det er lige med densiteten af vandet. Densiteten det er bare et andet ord for massefylden, og så gange med, hvor langt man er nede i vandet, højden til vandoverfladen, og så gange tyngdeaccelerationen. Og hvis man skal have lavet det tryk om til en kraft, der påvirker ubåden, så skal man kende arealet af ubåden, og så selvfølgelig det tryk, der er. Trykket det måles i Pascal, og når man så ganger trykket sammen med arealet, får man den kraft, der påvirker ubåden. Alle de her ting, de hænger selvfølgelig sammen. Tryk, volumen, temperatur, og det hænger sammen, og det kan man se på idealgasligning, og som ser sådan her ud, at det er trykket gange volumen, som er lige med det antal mål af luft, eller hvad der skulle være inde i ubåden, gange gaskonstanten, og så gange med temperaturen. Og hvis vi så leger, at ubåden den synker ned i vandet, så vil volumen være konstant, molmængden være konstant, og gaskonstanten, det er en konstant, så den vil også være konstant. Derfor kan man vise, at der vil være en sammenhæng mellem temperatur og så trykket i ubåden, jo længere den kommer ned i vandet. Så derfor kan man få en ligning, der ser sådan her, hvis man isolerer for eksempel trykket. Så hvis vi har P, så er det lige med N, og så gange R, gaskonstanten, og så gange med temperaturen, og så divideret med V. Det jeg har gjort, det er bare dividere med V på begge sider af lighedstegnet. Derfor så kan vi så se, at hvis N var konstant, R var konstant, og volumen var konstant, hvis vi så
dykker længere ned i vandet, så vil trykket stige. Og når trykket det stiger, så er temperaturen også nødt til, eller så vil temperaturen også stige, fordi at alle de andre de var konstante, så derfor vil temperaturen også gå opad. Så derfor så er der en sammenhæng mellem temperatur og trykket, når for eksempel en ubåd den dykker. Det vil nok ikke være en særlig stor temperaturstigning, man vil mærke, men der vil så være en. Og ligeledes, når den så dykker op igen, det vil virke begge veje. Når trykket falder, så vil temperaturen også falde. Det vil nok ikke være særlig meget, man kunne mærke det i en ubåd, men det vil nok være nemt at mærke på mange andre ting.